Jeg er konservatismen, det siger nemlig alt. Jeg er ikke som liberalismen, ej heller som socialisme. Jeg er ikke progressiv, hvorfor tænke på fremtid? Men jeg har mange holdninger, og endda også et motto. Mennesket er svagt og også ufornuftigt. De har brug for autoritet, og de er født i et hierarki. Samfundet er en organisme med hovedet i top. De er nemlig bedst egnede, de bestemmer samfundets kurs. Konservatismen mener, at vi har et fællesskab. Der er fælles værdier, som knytter folk sammen. Vi har mange værdier, og de skal alle bevares. Eksempelvis nationen, som det deler med særligt folk. Socialkonservatisme understreger vigtigheden af griber ind til fordel for svage stillede. Ny konservatisme eller liberal konservatisme mener, at staten er blevet for stor, og nemlig også for bureaukratisk. Skatten er for høj, den burde sættes ned. Og den offentlige sektor reformeres og moderniseres. Det konservative Folkeparti udspringer af konservatisme. Dog har Dansk Folkeparti også markante konservative træk.